Der har man her i dag, så er vi til Gamescope, hvor at der er forskellige folk, som indie developers, der har lagt deres forskellige spil ud til folk, som de kan prøve af. Vi kan se dem her. Og på den anden side her, så kan vi se, at Pixel TV, de er en del af det her. Hey! Nu ved jeg ikke, at I er udviklere, men hvad for nogle spil er det, I udvikler så? Ja, altså, vi udvikler Midnight Delivery, som er et puzzle game, hvor du skal styre en lille boks fra A til B. Og nu ved jeg ikke lige, om jeg kan gøre det nu her, men det går så ud på, at man skal løse de her komplekse gåder her og få den over på slutfeltet. Og det ved jeg ikke, om jeg kan sådan her. Oh, voilà, sådan der. Oh, nice. Det er spillene. Det er Midnight Delivery. Og det er et spil, der allerede er udkommet til både Android og iOS. Og så er vi i gang med et andet spil, som hedder Surfatron, hvor du styrer en karakter. Det er en endless runner, hvor det så går ud på, at du så skal føre ham på den her linje. Og det du kan styre, det er, at du kan styre accelerationen, hvor hurtigt han skal bevæge sig. Og så skal du så undgå de farer, der nu må være. Så kan du launch dig selv af stien, og så går du bare ud på at komme så langt, som du overhovedet kan. Og så undgå de fjender, du nu må støde på vejen. Under din quest, kan man sige, for at komme så langt som overhovedet muligt, så sker der sådan en gang imellem, så skyder man sig selv rigtig langt væk. Så skal vi lige igennem det her pointhørk her. Så har man nu mulighed for at få noget klar nogle quests og få noget udstyr, og så kan gøre det bedre og bedre. Mm. Så det er sådan... Okay, fint nok. I kommer til at være her hele weekenden, gør I ikke det? Jo. Men held og lykke med det så. Jo, tak. Ja. Og så er der noget play her. Kan I forklare, hvad det er? Fordi jeg har læst lidt omkring, hvad der står her, men kan I forklare egentlig, hvad det er? Ja, selvfølgelig. Vi vil gerne lave en digital platform til salg af computerspil, ligesom man kender Steam. Men modsætningen til Steam, så vil vi gerne give brugeren mulighed for at downloade spillet med det samme, og så kun betale for den tid, man spiller. Og så den tid, man har betalt for, den bliver selvfølgelig fratrukket den oprindelige pris, så du aldrig betaler mere, end hvad spillet det var oprindeligt kostet. Som vi kan se her, vi synes, at der var spil i gang herover, som er Bombshell, udgivet af 3D, hvis vi har været så heldige at få lov at bruge. Så mens vi kører der og spiller, så kan vi se over i vores klient, at den så begynder at tælle op med ens forbrug. Nå ja. Så skifter den derover. Så man har altid overblik over, hvor meget man har brugt på hvilket givet tidspunkt. Og hvis man så pauser spillet eller lukker det ned, så betaler man ikke mere. Det er simpelthen for at give brugeren mulighed for at downloade et spil, og så prøve det, uden at skal til at lægge det fulde beløb. Fordi jeg har mange gange selv fortrudt at købe et spil, og så har jeg spillet det i en time måske, og så aldrig rørt det igen. Mm. Så hvis du prøver at spille og tænker ud af, at det er ikke noget for mig, så kan du bare stoppe med at spille det. Men hvis du synes, det er mega fedt, så kan du bare blive med at spille det, og så har det gjort til det samme, som du ville fra starten af. Okay, det er ret interessant, fordi det lyder som en form for, ikke en betalingskort, men sådan noget, hvor at man ikke betaler den fulde pris, men man spiller op til den fulde pris. Lige præcis. Ja. Okay, og der kan jeg så se, der står her, det er dollars i der i timen, så i det her tilfælde. Ja. Ej, det er ret fedt og interessant. Ja, tak. Som vores nogen siger, PS you play jo. Ja, netop. Men altså, så tænker jeg på sådan noget som, hvordan vil I konkurrere for eksempel mod Steam så? Jamen, vi vil gerne lægge os på et andet segment af markedet, end Steam gør. Steam har meget hardcore gamer. Vi vil gerne have de casual og så X-gamerne. Dem, der ikke har så meget tid i hverdagen. Dem, der har familie. Dem, der måske har en time om dagen, men stadigvæk gerne vil prøve det nyeste spil. Prøve det nyeste udstyr. Men ikke gider at lægge den fulde pris op for det, fordi I har ikke ret lang tid til at spille det. Mm. Så her kan I få lov at prøve en masse titler og nye spil, I måske ikke vil prøve oprindeligt. På den måde håber vi på at også for spiludviklende tid generere mere salg til dem. Mm. Oh, fedt nok. Ja, tak for det. Selv tak. Ja. Og man kan se, der er en hel masse andre her, udover dem, som vi lige har snakket om. De kommer her til at være her i weekenden, og der kommer også til at være nogle forskellige forelæsninger, som folk kan være med til at se på. For eksempel Jakob Stiegelmann, han kommer om lørdagen, og der er Gaming Awards Show og sådan noget der, så det bliver mega fedt at prøve at se på, hvordan det kommer til at være. Live let's play. Yep. You go? Yep. Så lad os prøve det at spille her. Ah, okay. Mm. Yep. Ja, jeg får den nu. Okay. Så og så putte den i en skygge, så man kunne gå igennem, ikke?
Oh, what the fuck? No. Ah, den gav skyggen, nice. Okay. Umiddelbart kan jeg lige tage nogle objekter her. Men lad os lige se, om vi har ikke hvis der er skyder, så skulle jeg have på, så... Hej! Dammit! Jeg kan også se fint musik. Det får jeg ikke til. Run! Sådan der. Nice. Så, nu er vi kommet ind her. Vi går igennem her. Ah, ja. Åh, ja, okay. Så kunne man gå igennem her. Okay. Okay, det ser meget surrealistisk ud. Så vi kan... jeg rydder af banen, eller hvad? Nej, du kom videre. Nej, jeg kom videre, faktisk. Wow. Men der gik du lige ud i skyggen. Ja, okay. Oh, shit. Åh, what the fuck? Ja. Ah, jeg glæder til spillet. Nej. Der er en prototype. Ja, det er også fair nok. Okay. Ja. Sådan den vej. Okay. Det er det. Ah, kan det så godt. Den rykker også den vej. Så skal vi måske. Larmgivningen skal under. Ikke under. Så nu ved jeg. Okay. Jeg ved ikke, hvad jeg gjorde, men... Okay, jeg ved godt. Så forhåbentlig, så burde... Realistisk, så... Skal vi... Shit, hvis vi... Tag fat i det. Nå, så skal den nok ind først. Sådan. Ups. Sådan der. Nu har vi den. Og nu blokerer den hele vejen. Sådan der. Hvad? Ja, det er nok. Sådan der. Og så. Shit. Ja.
Sådan der. Her kunne man godt tillade sig at have en sprintknap eller noget. Ja. Rolling. Oh, er det mørkt? What the fuck? Oh shit. Oh. Som om man dør eller sådan noget. Hvad synes du så om det? Altså, meget interessant spil. Altså især når man skal bruge den her game mechanic, hvor at man kommer til at bruge skyggerne. Normalt vil man bruge lyset som en form for pejlemærke, men her er det omvendt faktisk lidt, hvor man skal bruge mørket som en pejlemærke til at kunne gennem spillet. Og det er faktisk et rimelig casual spil. Det er ikke fordi man skal hardcore gamer for at gå igennem det her. Og der er en sjov puzzle element i det. Jeg kunne ikke se så meget symbolik, men der er sikkert en symbolik i det, som jeg måske lige skal hitte ud af den. Men ellers så er det fedt spil, ja. Godt ned. Tak. Hvor? 59. Ja, sådan er det. Nå, men altså, på grund af, at jeg fik et eller andet. Ja. Du fik en cheat, men. Hvad bare vente et eller andet tidspunkt, så kommer der også porno med det her, og så ender det med, at alle vil være at købe det. det er der vist allerede. Okay, det er der vist allerede. Se allerede. Jeg er allerede det er allerede fremme til sudsynet. Det vil ikke overraske mig. Nej, det valgte det faktisk ikke. Lol. Bare vælte en af de der en af publikummerne. Så er der ikke nogen bag. Ej. Wow, what the fuck? Han er sådan under banen. What the fuck? Hvad nu? Han er under banen. Nej,
Det er sådan en glitch eller et eller andet. Så er vi på vej udenfor. Der har lige været en lab omkring Quantum Moves. I kan se den her. Det er lige det, der har været en forelæsning omkring. Og det er faktisk ret interessant, fordi de havde taget en matematisk eller fysisk problem og prøvet på at sørge for, at de lavede det om til et spil. Og der forklarede de, hvordan det fungerede. Jeg vil ikke gå i detaljer med det, men det var sådan rimelig interessant, at der er de forskellige begivenheder her. Så vi kan lige prøve at tage herover til os og se, hvad der sker her. De har et bureau, der finder på en masse sjove ting, og så siger de også, at vi skal ud og lave noget below the line, det vil sige, vi skal ud og aktivere det, vi skal ud og lave den her fede kampagne, vi kørte sidste år på de forskellige, hvad hedder det, medier, hvor vi ligesom kunne være lidt med unge og hippe og ind og ramme den målgruppe. Og så sagde de, at så har vi skulle få en idé til at lave en automat, hvor man kan svippe en krone til, og så kan man købe chokoladevand. Og så får vi den udfordring. Så kan I lave det? Ja, det kan vi godt. Så får vi det, og så siger vi, det koster det og det, så gør vi det. Så der bliver vi sådan en problemknuser, som har nogle hoveder, der kan finde ud af at lave de her ting. Vi havde faktisk købt en automat i forvejen, som vi havde leget med. Vi havde en sommerferie, hvor vi kædede os lidt, og så tog vi den ud i sommerhus. Der vejede sådan 400 kilo ude på turstanden og legede med den. Og så installerede vi sådan en iPad på den her, og har haft den kørende nede i storcenter, hvor man så bliver kunne trykke ja tak til et nyhedsbrev, så fik man gratis vand. Det fik vi 4.000 mennesker til at gøre over en måned, hvilket er ret fin lead-generering i storcenter. Men vi kørte 6 uger på roadtrip på den her. Automat, som er der og andet. Det er sådan noget korn, at vi ikke kan se det her video. Det er super simpelt, sådan i tanke. Udviklerne, de vil sige lidt noget andet. Men vi satte en iPad på, og så skulle du rent faktisk downloade den her Swip-app, som i sig selv der skulle bruge. Du skulle bruge NemID, du skulle registrere dig op. Altså det tog nogle minutter at gøre. Men folk, det er bare sådan, det er jo nærmest gratis en krone for en chokoladebar, der koster 6 kroner. Åh, det jeg skal have. Og det gjorde de så. Det var en kæmpe succes. Først var vi booket ind til 2 uger, og så forlængede de til 6 uger. Og vi fik skudt rigtig meget chokolade og rigtig meget vand afsted. Jeg kan ikke huske præcis, hvor meget det var. Men jeg kan huske på Black Friday, hvor den stod i Fields, der tror jeg, at der var 450 genstande, der blev dispenset. Vi så skulle genopfyldes 3 gange, altså det var sådan fuldstændig sindssygt. Og det der er jo både godt for dem, der bruger det. Dem, der ikke kunne finde at bruge det, så fandt man ud af, at folk stod faktisk og sagde, skal jeg lige hjælpe dig med at installere Swip på din... fordi du ved, det kan du ikke finde ud af, det kan jeg sagtens finde ud af. Det er ret, så får en fed vej. Folk går forbi og siger, det er godt tænkt. Jeg ser nogen, der også sidder og nikker, fordi man siger, det er godt tænkt. Så kan man stille ud. Det er klart, vi rykker ikke lige Swip MobilePay her, men det er nogle små ting, aktiveringer, som kan være med til ligesom at tænke brandet lidt mere klogt. Husk, du har knappen. Jamen, det er også, jeg lige ved at trykke, men nu bliver det. Alright, så vi er stadigvæk på eventen. Så kan jeg lige starte med at sige, hvad casen er, så kan vi jo vurdere, hvem man har lyst til at se. Vi er på festival, vi er på Roskilde Festival, for Sundhedsstyrelsen, og her var deres udfordring. Der var deres udfordring, at de havde en kampagne, der skulle aktiveres. Så her går vi igen ind og siger, at vi vil gerne have folk til at forstå det her med, at man oplever kun det halve, når man er helt væk. Altså hvis man drikker hjernen fuldstændig ud, så får du faktisk ikke festivalen med. Og det er jo meget døve ører man på en eller anden måde snakker for her. Så det gælder jo på en eller anden måde for folk til at reflektere over det, forstå det, opleve det. Så igen det der med at prøve at tage en kampagne, og så sætte ild til den, sætte liv til den, få dem til at opleve det på egen hænder. Så vi lavede et spil. Jo, den der. Ja. Det er ikke den der title match. Jo, den der. Ja. Det er ikke den der. Ja, det er ikke den der. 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 Det var overalt på Roskilde, men vi fik dem også til at gå ind i den her lidt sketchy, hvad hedder det, kasse og spille mod hinanden. Så her kan I se, at der mangler nogle bogstaver, og de flyver rundt nede, og jeg lover jer, hvis man er bare en lille smule fuld eller påvirket, så er det helt umuligt. Og så ideen er lidt, at du spiller mod hinanden, og den person, der gør det bedst, bliver ved med at blive udfordret, og den person, som gør det dårligt, får ret dårlig opgivelse. Vi siger ikke, at vi simulerer en ros, fordi det kunne de ikke lide, det udtryk, men vi gør noget, der er tæt på. Boring.
Sådan her ser det ud i år. Der har vi bygget ind i en arkadecykel, som kører rundt også på Smukfest. Så her kan I se, at vi har fået ned nogle iPads og sådan noget. Store centre, eller omkring de her stadion. Det er virkelig svært for mig, at ikke have det her. Her løser vi jo en udfordring, som stort set alle sponsorer har. Hvis man sidder på et stadion, på en house eller lige, og holder sig for øjnene, og bliver bedt om kun at nævne 5 sponsorer, så eller 2, eller 3, eller 1, så siger man Nordjysk Arena, hvis det er det, det hedder, fordi det har man hørt så mange gange. Men det, der lige er kørt forbi nede på skærmen, det siger, det er en udfordring. Og det er en udfordring, alle sidder med, for man poster utrolig mange penge i sponsorater. Og aktivering er en vigtig del. Det her, det er en simpel måde at aktivere det på. Det er en fanquiz. Den kører en pause. Så den tæller ned op på den her store skærm og siger, om x minutter, der kommer du til at fyre den af med en fanquiz. Og du logger ind på din mobil, så trykker du på det her link, som du skriver ind i din browser. Og så trykker du ja tak på din Facebook. Og det er bare et tryk, hvis du bruger Facebook på din mobil, hvilket alle gør. Så er du logget ind, så tæller du ned på din telefon, og når du så kører, så kan du svare personligt. Hvad hedder det, via din smartphone. Så der kommer et spørgsmål, 3 valgmuligheder. Nu ser vi, I kan finde ud af det her. Det hedder OB's maskot, Børge, Theodor eller hvad? Theodor! Så det svarer man så, og har nogle sekunder til det. Og den tæller ned og viser det rigtige svar. Så får du et point i puljen for hver rigtige svar, når vi har været de her 3 spørgsmål igennem, eller hvor meget vi nu har fået stadion. Hvis vi har lov til at få plads på skærmen, så trækker den automatisk sin vinder, og der lige skal vi spørge på skærmen. Kender I ham eller hvad? Er det en forløber til biografquizzerne? Ja, det er det faktisk. Det ligner meget ligesom biografquizzerne der. Eller de der biografspil, præcis. Hvor at, man skulle ligesom... Op, men er det før eller efter det her? Det sjove er, at jeg har været med til i det at generere på biospil i sin tid, sammen med dansk reklamefilm. Det var lige starten, så der var lige medie, hvor der kom ind på siden og sætte en klar lyser. Så lad os sige, det er vores løsning på det alternativ. Det der er med mange af de andre løsninger, og det vi også vinder på i dag, f.eks. hos DBU, det er, at vores er ikke app-baseret. Det er rigtig mange af de andre, der gør. Så skal vi tage download den app. Og hvis der er noget, der er, så er det en begrænsning. Skal du først ind i App Store, så kan du gemme den, og så kan du huske at have den næste gang. Det fungerer jo fint i biospillet. Men når du er på stadion, vi kørte dag for første gang i Esbjerg for et uger siden. Den talte ned 5 minutter på skærmen, og vi havde 10% af stadion med. Første gang, og det var ikke meget. Men det sker jo bare kun, fordi det er et fucking one-touch system, som du får folk ind på. Nu, det her, det er jo lidt markedsføring, ikke? Det er det. Ja. Hvordan følger I så op? Altså for en ting er, så man laver den her gamification. De står så der og trykker ind og er med i den her quiz. Ja, og hvad så? Altså, vi har jo en antagelse om, at de virker. Men er det jer, der dokumenterer, at det rent faktisk har, at de virker markedsføringsmæssigt, eller er det op til andre, og så vurderer det? Det laver I bare det er et rigtig godt spørgsmål. Man kan sige, det der er det gode valg, jeg laver, det er det digitalt. Og når noget er digitalt, så kan jeg også log. Det vil sige, at jeg får en masse tal. Ja. Det vil sige, at vi kan jo så bagefter begynde at sige, jamen, hvad kan vi bruge det til? Vi kan bygge lead-generering ind i det. Det vil sige, at vi kan også sige, at måske vi får folk til at vinge af, at de siger ja tak til at blive kontaktet af os. Eller der var live betting direkte link i den her i OB. Så det er selvfølgelig meget, meget forskelligt. Dem, hvor vi rigtig får lov til at lege, der er det jo bare brand awareness. Der er det også en stop-effekt, at de mennesker, der står i den kø der, de lige siger, hov, der laver Pepsi noget fedt, og så siger de Pepsi, når de kommer hjem, og så kan de sende Pepsi. Vi kender. Det er sgu ikke særlig tit, vi får lov til det. Nej. Det skal dokumenteres. Vi er efter krisetids marketingbrug, og det skal vi holde til ilden for. Godt. Nu var jeg over ved Gamification Lab'en, og der var der nogle folk, der snakkede omkring, hvordan de kom med et problem i forhold til firmaer, som gerne vil reklamere sig selv, og så sætte op i et spilsammenhæng. Og det sjoveste, det var, at der var en af dem, han snakkede om, at han satte for eksempel, ikke skilte, men han satte nogle standere op, og så var det, folk kunne spille det og interagere med det, samtidig med, at det blev reklameret for fx et firma.
Og det er ret interessant at tænke på, hvordan de har sørget for, at de gør det.